Fader vor. Mange af os har hørt den så mange gange, at ordene næsten glider forbi uden modstand. Vi kan dem udenad, som en remse fra barndommen eller en tryg tradition i kirken. Og netop derfor kan vi let overse, hvor dyb og livsforvandlende den bøn egentlig er. Men hvad er fader vor egentlig? Og hvorfor betyder det noget i dag i en verden med skærme, stress, selvhjælp og selvrealisation? Lad os tage et skridt tilbage og se på, hvorfor Jesus lærte os netop disse ord. I Matthæus evangeliet kapitel 6 ser vi noget bemærkelsesværdigt. Disciplene spørger ikke, hvordan gør vi mirakler, eller hvordan bliver vi lykkelige. De spørger, Herre, lær os at bede. Og Jesus, han svarer ikke med et kompliceret ritual. Han giver dem en bøn. Klar, kort og så uendelig dyb. Fader vor er ikke bare en tekst. Det er en vej. En vej ind i Guds nærvær. En vej til hjerteforbindelse. En bøn, som sætter vores verden i perspektiv og sætter Gud først. Der er noget særligt ved netop denne bøn. Jesus kunne have valgt hvad som helst, men han valgte at give os ord, vi kan tage med os overalt. Ved køkkenbordet, på hospitalet, i krigen, i barnetro og voksen tvivl, på dansk, engelsk, koreansk og swahili. Fader vor er blevet bedt af forfulgte kristne i fængsler og af børn ved sengetid. Den er blevet bedt ved dødslejre og i dåbskjoler. Den har løftet trætte hjerter i mørke tider og samlet millioner i fællesskab. Det er verdens mest kendte bøn, men også en af de mest oversete, i hvert fald i dybden. Jesus begynder ikke med, jeg har brug for, eller giv mig. Han begynder med Gud, vor Fader, du som er i himlene. Allerede her lærer han os noget revolutionerende. At bede handler ikke først og fremmest om os selv. Det handler om relation, om tillid, om at sætte Gud i centrum, før alt andet. Og heri ligger hemmeligheden. Mange af os kæmper med stress, tomhed, sammenligninger og jagten på at lykkes. Vi prøver at få kontrol, få det hele til at hænge sammen, men fader vor starter med overgivelse. Gud, din vilje, dit rige, dit navn. Og først derefter vores brød, vores skyld, vores fristelser. Det er ikke fordi vores behov ikke er vigtige, tværtimod. Men Jesus viser os en rækkefølge, hvor vi begynder med at finde fodfæste i Gud, ikke i vores egne kræfter. Når vi beder fader vor, så beder vi med Jesus. Det er ikke bare en bøn til Gud, det er en bøn fra Guds søn. Han ved, hvordan det er at være menneske. Han ved, hvordan det er at være træt, sulten, fristet, forrådt. Han ved, hvad det vil sige at have brug for dagligt brød og tilgivelse. Og netop derfor kan han lære os at bede. Ikke som præstation, men som relation. Nogle tænker måske, men jeg kan ikke bede. Jeg føler ikke noget. Jeg har mistet troen. Fader vor kræver ikke stor tro. Det kræver bare et åbent hjerte. Et stille, her er jeg. Det er nok. Selv de mindste bønner, dem uden ord, dem med tårer, kan bæres af fader vor. For den sætter ord på det, vi ikke altid selv kan formulere. Fader vor består af 7 bønner. 3 handler om Gud, hans navn, hans rige, hans vilje. 4 handler om os, vores brød, vores skyld, vores fristelser, vores behov for befrielse. Det er som en dans mellem himmel og jord, en rytme, hvor Guds storhed og vores skrøbelighed mødes. Og netop det gør fader vor tidløs. Det taler til dig, der føler dig stærk, og dig, der føler dig tom. Til dig, der har bedt hele dit liv, og dig, der ikke ved, hvor du skal begynde. Gennem denne videoserie skal vi dvæle ved hver enkelt linje. Vi skal lade ordene folde sig ud og tale til os. Ikke bare med hovedet, men med hjertet. Vi vil
Tag os tid, ikke for at analysere alt i stykker, men for at åbne os for det liv, der bor i bønnen. Jeg vil dele refleksioner, nogle gange personlige, andre gange bibelske. Vi vil være stille sammen, og vi vil bede. Målet er ikke at imponere, målet er at forbinde os med Gud, og måske med hinanden. Der var en tid i mit liv, hvor jeg ikke kunne bede ret mange ord. Jeg følte mig tør og tom. Men Fader vor blev som et åndedrag for min sjæl, et anker, en rytme, jeg kunne hvile i. Måske har du også brug for det. En bøn, der ikke kræver kraft, men giver hvile. Så hvad er Fader vor egentlig? Det er en bøn, som Jesus selv bad. En bøn, der rummer hele evangeliet i koncentreret form. En bøn, vi får lov til at træde ind i, igen og igen. Og hvorfor betyder det noget i dag? Fordi vi har stadig brug for at blive mindet om, at vi ikke er alene. At Gud er vores far. At hans rige kommer midt i vores hverdag. At vi må bede om det daglige og få det. At vi må lægge skylden fra os. At vi må blive ført udenom det, der ødelægger. Og at Gud, ikke vi, har magten, æren og evigheden. Fader vor er mere end ord. Det er en gave. Må denne serie åbne dit hjerte for dybden i den bøn, og måske gør den levende for dig igen. Gud, tak for, at du har lært os at bede. Tak for, at du ikke kræver præstation, men åbner dit hjerte for os. Lær os at kende dig dybere, mens vi går igennem ordene i denne bøn. Mød os der, hvor vi er, med kærlighed og nærvær. I Jesu navn. Amen.